Ja. Efter alle de smukke, pittoreske havne, vi har set på vores tur, så er det her Thyborøn. Pittoresk er der vel ikke rigtig nogen, der vil kalde den. Det er en stor industrihavn med store fiskekutter og endnu større skibe af forskellige arter og industri, og jeg vil sige, særligt køn er den ikke. Klokken er lidt over 4 om morgenen. Vi er på vej ud på Nordsøen, flag af Danmark, og på vej til Skotland. Ja, smuk solopgang. Næsten ingen vind. Ja, så synes jeg lige, at vi skulle se, hvad vi kommer til at se de næste 3 dage. Det her, det er hvad man ser, når man sejler. Passagesejlet. Ikke et klap. Ikke et rygende klap. Vand, vand og mere vand. Og man kigger rigtig nøje efter derinde, kan det være, at man kan lige afhåret skimte en blodstrej i Danmark. 6-8 sømme fra land. Jeg synes, I skal have lov til at se det her. Det her er hvad vi vil se de næste 4 dage. Nej, 3 dage. 3 dage skulle vi gerne nå England. Skotland. Vi skal passe på, når vi ikke søger, så er det Skotland. England, så er det Storbritannien, der er Skotland. Men derude, der er altså skib, det kan være, jeg kan lige se. Ja. Han er lige krydset os. Og når han forsvinder over horisonten, så er der ingenting. Der er ikke nogen særlig store bølger, og vi sejler på ruten. Og vi har vores store sejl op. Og det her, vi motorsejler, fordi det her store sejl op, det skaber en lille smule ekstra fart, så vi får en gevinst for det. Så det er, hvad Vinnie og jeg kommer til at se. Ja, sådan foregår det så, når man er ved at tage sit bad her. Han klager over, at der er nogen, der har lukket for det varme vand. Jeg ved ikke lige hvorfor, men vejret er fint, solen skinner. Så hvad kunne han ønske sig ellers? Så det er det kolde gys, åbenbart. Jamen, så vil jeg lige komme med min sidste video her, før det bliver nat. Som I kan se, så har jeg sat forsejl. Vinnie ligger nede og sover. Hun skal have hundevagten. Hundevagten er fra 12 til 4. Så hun ligger og bobler. Og jeg vil bare lige give jer denne her utrolig smukke solnedgang. Prøv at se det smukke. Der er et udtryk på engelsk, det der red sky at night, sailors delight, red sky in the morning, sailors in the morning. Og det der, det må jeg sige, det er rød. Så hvis det er det sjovt, det bliver delight. Vi sejler stadigvæk på motor, vi går 6-2. Vi er på 57 grader nord. Det er, hvad man tit kalder high latitude sailing. Vi får ikke mindre af solen her, men den der sol, den står op igen omkring 2-10. Så vil den komme op sådan cirka derovre. Så det er sådan ting, det skal være. Vi får lige en runde her. Det gynger lidt, og vi har søen med os, og så gynger det af tid. Så er lige en tandsted i hånd. Og sådan er det, når vi lige tager en runde her, lidt ud på Nordsøen. Vores første nat på Nordsøen. Jeg ved ikke, om vi kan se ham derude. Der er faktisk skidt, der lige har besættet sig selv. Han købte lige forbi sin halvsømmelige præs. Så vil jeg se, der er pragtfuld måne deroppe. Halvmåne. Vi er stadigvæk sejlet op. Vi sejler på motor. Og så synes jeg, I skulle have lov til at nyde denne her pragtfuld midnat. Midnat. Midt om natten. Jeg ved godt, at det ikke er midnat solen. Men det bliver ikke mørkt det her herude i natten. Så det er bare praktisk.
Jeg fryser, det er koldt. Jeg har handsker, jeg har alle mine sejletøj på. Jeg har en fleece, jeg har en sweater. Og det er fryser. Men det her, det gør det hele værd. Det er dejligt gode vilje, det gør bobler lidt. Og det skal man have lov til. Nu skal jeg have overtaget vagten nu her om et kvarter 20 minutter. Og så skal jeg ned og ligge under dynen og få varmen igen. Det bliver så sørme selv. Ja. Så er det, det er faktisk søndag morgen. Som I kan se her. Klokken er jo omkring 7:30. Søndag morgen, som I kan se her. Der er ingenting derude. Der er intet. Vand, vand, mere vand, tom himmel, og mere tom himmel, og mere vand. Der er lidt skyer der bagud. Husk at lov de bagved os. Jeg tror ikke, vi får noget ud af i dag. Den her